Velkommen til denne uges Hvad, Hvordan og Hvorfor. I denne uge er vi taget ind i reklamernes verden for at finde ud af, hvorfor vi bliver påvirket af reklamerne. Reklamernes eneste opgave er at sende et budskab ud til forbrugerne, som de så skal sluge råt og derfor købe produktet. Derfor bliver der sat reklamer op overalt, som her ved toget for eksempel. Men hvis vi går lidt videre, får vi straks skudt andre reklamer i hovedet. Her ved rullereklamer for eksempel. I reklamen er der nogle midler, som vi bruger til at fange vores opmærksomhed. For eksempel her ved M1-reklamen. Er det damen, eller er det prisen, eller er det selve mærket, de bruger til at fange vores opmærksomhed med. Det er alt sammen forskellige midler, som indgår i reklamen, og disse midler kaldes så i fagsprog virkemidler. De bruges så til at fange forbrugernes opmærksomhed. I dag er vi taget ud til Esbjerg City Nord, hvor vi skal kigge på ugens tema som reklamer. Vi skal prøve at se på, hvad der fanger vores opmærksomhed, så vi går ind i butikkerne og køber deres varer. Er det f.eks. design for alle pengene, eller er det spar 50%? Hvad er det egentlig, der gør det? Man skal altid huske, at reklamer er en måde at kommunikere på. En reklame har faktisk 5 grundlæggende funktioner, som vi ser alle sammen ude i Esbjerg City Nord. Man skal få køberen til at købe varen her nu. Man skal også forstærke og fastholde deres position på markedet og for andre firmaer, som de f.eks. gør her med sloganet "Drøn på besparelserne". Men man kan også understøtte dem med andre måder at kommunikere på, altså i reklamer. Man kan understøtte f.eks. med en reklame i en avis om lavpristilbud, som f.eks. Bilka gør. De gør det rigtig tit, hvor de siger, okay, vi har nogle billige varer i forhold til de andre. Man kan se en typisk avisreklame her fra Computer City. De lægger meget stor vægt på prisen og besparelsen, du kan få ved det. Men det er også en måde at introducere nye varer på grund af, at du kan sige, at den er billig, den er bedre end de andre varer. Men hvordan kan det være, at man lægger så mange butikker så tæt sammen? Det er faktisk simpelthen for at få nye købere. For eksempel et ældre ægtepar tager ud til Esbjerg City Nord for at handle. Og så kommer de i tanke om, at deres barnebarn ønsker sig en PlayStation, mens de går ind og handler i Mærko. Og så tager de ud en søndag, og så går de ind i Computer City, hvor de har for eksempel en god service. Og så køber de en computer eller en PlayStation til deres barn. Men man skal huske på, at en reklame faktisk kort sagt er en måde at kommunikere på, og derfor kan ramme både ældre og unge.